Når du vælger en sensorstyret tørretumler, vil det spare dig for et unødigt strømforbrug. Milesmarte tørretumler her kan registrere, hvor meget fugt der er tilbage i tøjet, og tilpasser tørretiden herefter. Den her model fra Miele har Perfect Dry, som er et unikt Miele-patent, der sikrer dig imod overtørring og derved unødig slitage på dine tekstiler samt et unødigt strømforbrug. Faktisk sikrer Perfect Dry 12% lavere energiforbrug samt 12% tidsbesparelse. Med en kapacitet på 7 kg opfylder maskinen uden problemer behovet i den gennemsnitlige husstand, og de 7 innovative programmer giver dig rig mulighed for at finde præcis den type tørring, du skal bruge. Den vil vise dig, hvis filteret skal renses, eller hvis det er tid til at tømme beholderen. Du skal huske, at fnug kan reducere luftstrømmen og dermed øge dit energiforbrug ved tørring. Så hvis du husker at holde en fnug i og filteret rent, så fungerer din tørretumler lige så effektiv som første dag og de mange år frem. Derudover er et højt fugtighedstab i lukket rum selvfølgelig meget ubehageligt. Det kan give kondensvand på væggene og kan føre til svamp. Men den her models kondenseringsevne ligger på A, og den befinder sig dermed i det højeste niveau. Du får Mieles kendte softcare tromle, den enestående overfladestruktur, hvor dit vasketøj bliver ført længere opad i en roterende tromle. Det vil sige, at dit vasketøj vil svæve på en måde og være længere tid i den varme luftstrøm og tørres mere jævnt. Og nu kan du også være helt sikker på, at dit tøj bliver behandlet meget mere skånsomt, og der opstår mindre krølledannelse efter tørring. Derved bliver strygearbejdet også meget nemmere. Med tørretumleren der medfølger der en afløbsslange, så kondensvandet kan ledes direkte ud i et afløb i stedet for ned i kondensbeholderen. Overordnet set er hele maskinen her bygget af gode kvalitetsmaterialer. For eksempel har den en unik emaljering, som bibeholder farven på tørretumleren i hele dens levetid. Og så er den faktisk også ridsefast og utrolig nem at rengøre. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.